I Trustrup lidt sydvest for Grenå bor den 80-årige Erling Knold, der i 1934 blev født i Bohus. Efternavnet Knold er jo ikke helt almindeligt. Jeg kommer jo helt tilbage fra mine oldeforældre. Oprindeligt. Så stammer det op på den her ene her ude ved Kirjan, ude ved Grenå. Og jeg har set, at min far er blevet løbt, og min farbror. Og min farfar har boet ude i Lame, Engel, eller et eller andet sted i aften, eller så vidt jeg kan huske. Og det er jo noget, det har jeg set stort på. Med papir og låner, hun har lavet. Det ligger midtvejs mellem Bohus og Alken, og vej ned ad bakken. På højre side, når man kom fra Bohus, der lavede det inde i skovskruppen. Der man nåede jo fuldstændig moderniseret. Dengang, der var jo en gammel ejendom med stråt her, og gammel bygning, og det er helt lavet om. Vi var inde og set for nogle 6 år siden. Og der fik vi så lov til at få med rundt og se, der var en dame, der viste sig rundt og viste sig, der var lavet og alt. Og det var faktisk stort at se. En stor forandring, jeg havde anledet det her. Men dengang vi var der, var der jo stenbrug rundt om huset, og som vi knejte, vi så skulle holde ud for ukrudt. Vandpumpe ude i gården, og vi havde jo ingen elektrisk lys eller noget. Det blev lige lavet, jeg tror i 6 eller 47. At det kom strøm til ejendommen. Ja. Og det var jo... Havremod flygte ude i stedet. Folk kom til Trudentamper. Og det havde vi også inde i stuen. På vesttidspunkt, der havde vi her karbillamper. Og det kan jeg også huske, det havde min far på en cykel også. Og så bare med... Så var der sådan en skærm rundt på det, så var bare sådan en smalt strig på det. Man ikke kom ret meget lys ud af den her rundt af tyskeren. Altså. Ja, der var der jo omkring 15 tøn land, jeg synes 13 eller 15 tøn land. Og så havde vi jo som regel havde vi 8 køer. Og så en 3 gris. Og høsten, det var jo med jølle det hele. Jo. Det hele skulle jo høste med møl af, altså. Jeg havde jo nogle enger dernede i Mojalken siden også. Ja. Jeg tror, jeg havde 3 enger dernede, hvor så kreaturerne de kom ned. Og så var vi jo nede og pumpe vand op til dem. Det var sådan en pump, vi skulle tage os ind. Og så et kilo vildt der. Og det var frisk og rent vand hele tiden. Men det skulle pumpes op i et kar til dem. Og det skulle gøres hver dag. Og så skulle vi jo trække køerne dernede. På det tidspunkt var vi jo 6. Vi blev så 7, og så kan vi længere så skal efter jeg komme ud og komme og til hjem. Ja. Ellers så var vi jo 6 hjemme på et tidspunkt. Ja. Men vi kom jo altid og sammen ud til hjem så tidligt. Ja. Og helt fra jeg var, jeg tror, 8 år eller sådan noget, der kørte jeg i tørmosen. Ove Anders Andersen. Han havde jo en stor tørremose, der på vej ned i Svejstrup Ange. Og der kørte jeg i tørremosen. Så skulle vi ud og fange hesten. Nu var jeg selv ude og fange ude i nærheden om morgenen. Og jeg havde spændt for til folket, de startede med ældreriet. Og så kørte vi der hele dagen. Det var hele ugen, og sommerferien gik der, og det var der jo ikke noget af for os dengang. Og det var jo ikke ret meget, vi fik på det hjemme. Jeg tror nok, når vi kørte hele ugen, så fik de 5 kroner om ugen. Og de gik dem bare til husholdningen derhjemme. Det var et møde, jeg var med. Okay. Ja. Så når vi var færdige med at grave tør, og det stoppede på et tidspunkt. Så var vi så ude og vende tør og stavle. Okay. Ja, det var da jeg også lidt penge. Det var ikke ret meget vigtigt, at ja, vi knejder. Det gjorde de. Dem skummede dem fra det. Nej, så skal jeg den morgen, så skulle jeg løbe hjem fra derop fra Boskov og så helt ud til Svejstrup Ange. Det var jo igennem skoven hele vejen over til vejen derover. Det gik jo sådan en skovvej igennem. Og så kom vi ud derop ved viadukten over på vejen der mod vi går fra Skøkkeri og mod, nej, fra Bos og mod Svejstrup Ange. Det var sådan, at jeg tog gårdbanen, kom ud der om det, og så om at fange hesten, og så er jeg spændt for.
Det var en god lang dag, vi havde der. Ja. Dengang der var der jo ikke noget, det hele er fri. Nu kom der ned med senere. Og altid nok, der skulle laves jo. Vi kørte i skoven og hentede brænder og huggede pinde og klævede træ. Og alle pinden, dem stod vi knægte og klævede. Vi havde jo brændekomsten på det hjemme. Der brød jo, der var kun brugt pinde i. Og så, det var sådan rigtig om det klævede træ eller stavle. Så havde jeg en rigtig fin træstak. Og virkelig fint det stavle træ. Ja, jamen det blev jo så, når det var efterår, så blev det stavlet ind i julehuset. Og så kørte vi jo selv ud og hente den med hestevognen. Og vi stemte pinden, og vi gør dem hjem også. Så kaldte vi jo til med på det hjem. Og så lagde den ordentligt døgn med pinden, så kunne vi bare gå i gang med øksen og stå i pinden. Vi skulle jo ikke være alt for langt, vi skulle jo ikke kunne tage sådan en håndfuld og stoppe i komburet. Deroppe, vi kunne bare, der kom vi om af et op, der samlede vi kartofler om efteråret. Så gik vi jo og samlede de korn og så op i vognen. Der var mange, der samlede op der. Så var der en, der kørte med en kartofler op der, som der var spredt ud. Så gik der sådan en stor korn på det. Det var sur, for det var en måde for at få jorden fra dem. Det var jo rigtig mand, der gik og samlede. Jeg kunne huske, at jeg gik sammen med en af kærlen op. Det gjorde jeg altid, når jeg var deroppe og lukkede ned ved hele hjørnet. Han kunne jo fortælle historier hele tiden. Og det var jo nødvendig pastoren Knægt, som var her. Det var jo inden jeg kom ud til hende. Når jeg var færdig med at samle kartofler, så blev det hardt over, og så skulle det samles havkartofler. Og de blev så hardt over to gange, og så samlet efter to gange. Og så når vi så var færdige med det, så blev det hardt over en gang til, så dem der havde været oppe og samlet, de måtte så samle dem, det var tilbage. Så det var med den sidste gang, når man gik rundt derinde. Ja, der har jeg færdig, og min far, han har jo lavet, så skulle bare lige sætte en hæl på dem, når vi ude sammen. Og det var flere sammen til den sidste gang. Men det kunne det godt, om det var lidt småt, jo. Men nu var der samlet. Det var faktisk, at jeg havde et forbrugt. Jeg kom i skole det år, krigen startede. Og jeg kan huske den morgen, at tyskerne lige kom og flyvede ind over. Der kom min store søster ind i soveværelset, så siger hun, der er helt sort af flyver herude. Og de kom der lavt ind over skoven, så på vej mod Gammel Røg. Der var en stor flyveplads over den gang, som tyskerne lige havde. Og så der var jeg ude og se, der kom jeg flyver, de kom så lavt ind over skoven, og det havde jeg nok kunne prøve at blive opdaget, vil jeg tro. Det gjorde vi jo så tit, jamen det var kun ved, hvis vi kom ud til vejen. Vi kom jo ikke rigtig ind til vores vejen. Ja. Min far har jo bestyret på snagen i Alken på en ejendom på en tår omkring 15 tømme vej. Ja, vi skulle op ad bakken der. Ja. Så gik de jo tre lag for at komme op igennem hulvejen op imod Bogsvejen. Ja, fordi det var rigtig høje skrænte på. Ja. Og de kaste op i tre hold for at komme af med sneen oven ud af bakkeren der, op over skanderen. Og det vil sige, at når de har gravet et lag her, så var de nødt til at smide dem op til dem ovenover. Og så blev ved med at grave ned. Det lå nok måske igennem de skrænte, der lå måske 3 meter sne eller sådan noget lignende, som skulle graves ned igennem, for at få lavet en kørevej. Og de lå så helt højt op til de der, alle de der telefontråde tyskerne, de havde deroppe igennem. Så kan jeg huske Anders Andersen, jeg tror det var ham, der lavede en sniplov, hvor han har faktisk hængt to heste foran. Det var bare lavet af sådan en grov brede siger, så han tvær flanke over der. Så kunne han jo køre igennem og tage, hvor det ikke var alt for meget sne. Han havde jo noget vægt på, for at holde den ved jorden. Så der kunne hesten da tage. Altså hvor de kunne komme igennem. Og helst om de skulle grave med håndkraft der og alt andet der. Min far, han er jo, når han kom hjem om aftenen, så havde han en skål med ind i stuen, og så stod den oppe i kakkelovnen og blev varmet godt igennem på bladet. Og så blev det smurt ind i stearin, så var det god at bruge dagen efter. Så. Og sneen, det kunne slippe. Så det er godt, den er i sådan en skål.
Det skulle jo bare være i orden, så det er så nemt at have med at gøre som muligt. Fiskerne, de skulle jo have, så de kunne komme frem her. De skulle jo få det ryg og det gamle ryg, den var jeg oppe over der. Ja. Jeg brugte mig et vej, og den var jeg oppe igennem. En gang mine forældre, de var taget til Aarhus og besøgte nogle venner, de havde derude, som vi også selv har kommet sammen med. Altså, blev der lavet stæring, så de kunne ikke komme hjem. Det blev lavet udgangsforbud, og jeg tror, at banelinjerne har nok været pumpet også. Det blev de jo af til dengang. Så vi knejte, vi var alene hjemme, og de puttet tændstikkerne. Vi kunne tænde op i kakkelovnen, og en gammel stråtæt hus, og så har jeg nogle knejte der, og lagde med nogle tændstikker, det var jo ikke så godt. Og det tog det, der risikerer, at vi kunne komme til den. Det var jo koldt, det var om vinteren. Så de kom så ikke hjem der i løbet af natten, eller om aftenen eller noget. Så vågen der selvfølgelig, nå jeg er den største, det var hjemme dengang. Så, og jeg var nok ikke mere end 9 år eller sådan noget lignende. Så vågen der om morgenen, så må det om at malke køerne og have mælken hen til vejen. Det skulle vi have stillet ud til vejen, så mælkekusken kunne få den af. Så det klarer det. Og kom op og få mælken af. Og så op ad dagen, så kom sneen jo i gården. Han kom jo altid i gården op til. Dengang var der ikke noget med de her biler. Nej, han kunne have lidt cykel, den gamle sneen. Og så fortalte os, at vores forældre, de kom hjem senere, og de kunne ikke komme med toget hjem. Så for at få tændt op i kakkelovnen, så var vi ude af nogle skovarbejdere. De sprang til trærød ude i skoven dengang. Så lånte vi sådan nogle tændstikker dem, som vi kunne få tændt op i kakkelovnen, for det var jo hundekoldt. Så vi fik tændt op, og vi havde så god varme på, da mine forældre, de kom hjem der til aften. De lurte jo godt nok lidt. Men det sagde det helt klart flot. Ja. Jeg kan godt huske den morgen, at den dag krigen sluttede, der kom englænderen, der kom de og kører, men der var det jo så ingen sne selvfølgelig. Der var jeg i skole, da de kom og køreren. Og så stod vi ude ved vejen, hele skoleklassen, vi stod ude ved vejen og vinkede til dem og klappede dem i hænderne, når de kom og kører forbi i deres djæber. Med deres skråhuer på, nogle gummer i huer og alt det der. Der var det rigtig fest den. Det var virkelig en fest der. Og jeg kan huske en af de første dage, jeg ikke kunne høre, om det var dagen efter krigen var sluttet. Der var der et par stykker ind på en af gården. Jeg ved ikke, om det var over Anders Andersen, eller om det var en af dem lidt længere over. De var inde og stjæle noget civil tøj. To mænd. Og så fik de jo samlet nogen, der så fulgte efter dem. Og fra de forskellige gårde, jeg kan huske, de var inde og få min far med også. Og så fulgte de dem ned gennem skoven, ned til hvor amtmanden, han har sin fiskebord til at ligge. Der fulgte de efter dem helt ned til der. Og så var de jo ved at have indhentet dem. Så den ene havde han jo selvfølgelig en revolver. Så trak han dem, så sagde han, hvis de kommer nærmere, så blev det skudt. Og så prøvede de at komme lidt nærmere, så skød han ned stenen foran dem. Og så den ene af dem, jeg ved ikke om det var noget sammen, men jeg lige så troede det var, at der gik en kugle op igennem den ene fod. Og så tog de og søjte at komme nærmere selvfølgelig. Så snuppede de amtmandens fod, og så sejlte de tværs over Mossø og over til Hemøje, og den var jo. Og så de ud mere til dem. Men det er selvfølgelig, at nogen der skulle have fat i noget civil tøj og så forhold til puttet. Den ene af dem var i hvert fald dansk, og vi kunne snakke dansk i hvert fald. Den anden mente jo, det var en tysker. Men ham har de jo nok ikke rigtig snakket med. Det er ikke sikkert, at han har sagt noget. Jo. Men jeg kan huske, at de var inde og få min far med den der år. For at lede efter dem ikke gennem skoven. Og der kunne vi jo ramme den vej ned. Det var jo ikke som regel, hvis vi skulle ud og bade om sommeren. Det var også den dag, hvor han havde sin bord til det gamle sted. Jeg kan godt huske, at ham der amtmanden, ham kan jeg godt huske, fordi at jeg gik i skole sammen med i hvert fald tre af hans børn, og jeg kendte flere af dem også. Han havde jo i hvert fald fire børn. Det var en, der hed Svend, og så var der Maren, og
og Jens og Ruth og Esther og Karl. Dem kan jeg huske. Og de havde nogen, der var yngre, men det var jo de så kommet til efter, jeg går derfra. Ja. Ja, det var jo ham gavlede vi så ormen til derhjemme, fordi han fiskede, det var meget. Han havde jo en bitte fiskehytte nede ved Morsø. Og så bestilte han ormen hjemme ved os. Vi havde jo mange steder, der var godt at grave ormen. Ja. Ja, så fik vi jo et vis andet løre op her. Der var 100 ormen, og så var vi lige dem. Den kunne han bruge til at sin hovedkrog. Og han havde jo sådan en lille fiskehytte nede ved Morsø, der er hvor hans bor lå også. Der er jo tit med i morgen, det har man også her. Jeg kender ikke hans oprindelse, men han var aldrig galt andet end om manden. Men så skal man nok ikke sige noget. Men det er jo ikke særlig proper, det deres hjem i hvert fald. Og jeg kan huske den ene knejderen, han blev helt Karl, han sad foran mig i skolen. Og jeg kunne se, hvordan lukken kravlede ned i nakken af ham. Altså, rigtig store, fede lukken. Det så rigtig grimt ud. Men dengang var der ingen, der sagde noget. Det blev ikke gjort noget. Og mærkeligt nok, vores lærer ikke på sig af. Det er jo en stor og kraftig lærer, vi har i Hævolsen. Og så jeg kan også huske, at jeg havde to brødre, som også gik i skole. De gik fra de mindre klasser. Der var kun store og bedre klasser. Og derfor gik vi mange årgange sammen. Og så lige efter jeg kom derfra, så havde mine to brødre, der var yngre end mig, de gik så i skole samtidig. Så havde de fundet sådan et udklip, Storm P-udklip i en avis, og lagt op på hans karakter. Der stod så, den ene siger til den anden, der er ingenting her i verden, der er fuldkommen. Jo, siger den anden, så det er Olsen, han er fuldkommen idiot. Nej! Det er bare en karakter. Og det er rigtigt, hva'? Ja. Jeg ved, men hvor det var her i sidste uge, han har fortalt mig det også. Jamen, jeg har jo vist blevet helt palestinsk. Og vist blevet fuldkommen idiot, men han fandt lidt ud af, hvad der har gjort. Nå, men han var sjov og drille, men jeg kan huske, at når han stod, han sagde, at der var jo godt slidt sådan en lægebetræk på, der var jo slidt hul i. Så tog jeg sådan en knappen ud og lå ind under, altså den tredje sted for at lå ind under på trækket. Hold op, han røg op igen, og han er lige sat sig. Han var ikke godt til det. Og han var igen, han ved, hvem det var, det havde gjort. Det var mærkeligt nok, hvor der ingen der fortalte, at altså, jeg godt nok fået nogle lusen. Ja, det kunne han godt give. Ja. Han var der som blevet klappet til den, så brækket jeg skulle hans. Han havde sådan en spank. Han skulle også have brækket, jeg var om. Ja. Jeg fik det der ind. Det var sådan. Så skulle vi op i skolegården, og så om for at komme til privat skole. Ja. Og så var der et ugehus der udenfor os, og det var så væs, at både for et par piger og et par drenge. Og så havde han nogle til udhus til hans tør, og der var jo en stor gakkelovn inde i klasselokalet. Så blev de der indtil de var færdige, dem der sit rejse derfra. Ja. Men sjovt nok, da jeg rejste derfra, vi var tre, der rejste samtidig, og kom i Vestrup skole også samtidig. Fordi at der blev der til i Lovborg og Mark og kom ud til hjem, og det var deroppe med dem stok. Og så var vi tre, der flyttede samtidig. En for eksempel der hedder Tage Lemming. Ja, men hvad det er blevet af dem, det ved jeg ikke. Så var der en, der hedder Henning Brolægger, kaldte vi ham. Og de flyttede fra Bo til Algen samtidig. Med at jeg købte Hildorp. Jeg kan godt huske en aften. Jeg tror det var lige efter krigen. Der var vi til juletræsfest oppe i Bos. Ja, sammen. Og så, jeg husker, da vi gik hjem, der brændte det over ved Anders Andersen. Der var der omkring min nat, der var der stor brand der over ved Anders Andersen.
Det var sådan ret lyst for mig. Det var sådan helt fuldstændig klar stjernenat. Og så var der store brand derovre. Jamen, jeg synes, det er noget gammel nøje og smalt. Og, ja, det, jeg kan ikke rigtig forstå, at vejen i hvert fald var så smalt, som de er. For det er de jo værd. Nu. Jeg tror, det var i 79, vi kørte der igen. Nej, 2009. Ja, det er nok 5 år siden, vi kørte der igen. Og jeg synes da godt nok, det er noget værre gammel nøje nu. Men det har jeg selvfølgelig også i mye. Det er jo nok også svært at reparere på de gamle skrammel. Ja, det er svært at... Det er svært at rette sådan nogle vægge op på. Alt var jo gamle bindingsværk og alt muligt dengang. Ja. I Algen, der var jo købmanden Jacobsen. Og på et tidspunkt kom der en købmand ned. Og det kan jeg huske, den blev oprettet, den butik. Den kørte vist ikke i så mange år. Og så var der slagteren, og der var skomageren. Og jeg mener, skomageren havde brødudsalg også. Og så var der mageri. Det lå jeg også af.